Ah, for fanden da også. Nu er den fandme herinde igen. Hvad er herinde? Katten for fanden, nu er den herinde igen. Hold nu op med det der. Nej, jeg vil fandme ikke. Jeg har sagt det 1000 gange til lige hotten totter derinde. Her. Forstår du ikke dansk, eller hvad? Hvad? Ja, jeres kat. Jeg har efterhånden sagt det 1000 gange. Den har ikke noget at gøre inde på vores grund. Rolig nu, Torben. Slap af. Du skal kraftedeme ikke bede mig om at tage det roligt. Til gengæld så skal du sørge for at holde den sorte satan inde hos dig selv. Jamen, hvad synes du, jeg skal gøre? Sæt mig ned og tage en snak med den. Arh, skal du nu også være fræk? Det er en kat, Torben. Jeg kan jo ikke bestemme, hvor den skal gå, når den er ude. Nej, men så må du kraftedeme lære at holde den indenfor. Jeg kan godt sige dig, næste gang jeg ser den over på vores grund, så... Ja, så ser du den aldrig mere. Er du med? Det var kun olivenolie mangler. Ja, det tænkte jeg kraftedeme nok. Det er også de forbandede bæreposer. Du kunne da have købt 2 poser i stedet for at proppe det hele ned i. Ved du hvad, jeg gider overhovedet ikke at diskutere det med dig. Jeg nægter at give penge for 2 poser, når det kan være i en. Var det kun olivenolie, vi manglede? Vil du nu brokke dig over? Det var ikke derfor, jeg kom igen. Tværtimod, det var bare fordi, jeg ville fortælle dig, at jeg... Ja, undskyld. Jeg vil faktisk også komme ind og snakke med dig. Ja. Fordi jeg synes, det er fuldstændig tosset at være uvenner, når man bor så tæt på hinanden. Jamen, det så, du... Og jeg har også snakket med Selma, og vi er blevet enige om at forsøge at holde katten indenfor, som du foreslog. Jamen, det og, var... Jo, Torben. Vi vil gerne gøre det for god naboskab. Og børnets allergi er... Det, altså, det er ikke så vildt igen. Så, ja. Så tak for snakken. Ja. Og undskyld. Ikke? Jo. Godt. Hej. Hej. Ja, hvad nej, tak. Jeg skal bede om 25. Eller jo, for resten. Hvor har din sorte sække henne?